De sidste tre år, der har vi lukket dem sammen, når Mausun, hun har duftet helt perfekt, og hun har hun gjorde det helt rigtigt. Hun klatrede op i et træ, hvor hun jo så kan føle sig tryg, og så kunne hun sådan holde Shin lidt på afstand og holde ham nede. Men det